Når det er noget med vores børn, så, så er vi sådan mere forsigtige, tror jeg. Og så vil vi gerne have, at de ligesom passer ind i skabelonen. Og når vi er unge, så kan vi så meget, og når vi er forelskede, så, er der bare, så gør man bare tingene. Men nu Michael, Rosane siger, han kunne jo være far til Camilla. Hvad er det, der får sådan en ung pige til at falde for sådan en mand, der kunne være hendes far? Jeg vil sige, Michael Rosanes er jo et menneske, det er meget nemt at holde af. Han har humor. Og du kender ham lidt? Jeg kender hans forældre fra gamle dage. Men det stråler ud af ham. Jeg har ikke set ham. Måske har jeg kun mødt ham som en lille dreng. Mm. Men han, det stråler ud af ham, at han er fuldstændig lige til og varm og kærlig. Og så har han jo set hende. Det er mit indtryk. Mit indtryk er, at han er ikke faldet for, at hun er ung og yndig, og så kunne man få smidt slæverne ind hos kongefamilien. Han har set hende som menneske. Jeg lægger mærke til, at han siger, det første jeg så var en stråhat. Med en masse plastikfrugter. Og det gør ham nysgerrig og fortæller noget om, at her er der en pige, som er lidt speciel. Og når man så har set, hvad han har på hylderne, hvad grosseren handler med, så er det jo klart, at han har fundet sig en partner, som også er fyldt med skæg og ballade og eventyr som ham selv. Så det kan godt være, de forskellige alder og forskellige opvækst, men har jo et møde med mennesker, som er eventyrlystne og tør leve endnu. Var det også det, der skete for dig, da du som 18-årig mødte en 27-årig ældre mand og giftede dig med Preben Neergaard, skuespilleren? Ja, det kan jeg se nu i et tilbageblik, det var. Preben gjorde meget ud af at sådan fortælle mig indimellem, at han bestemt ikke havde valgt mig, fordi jeg var ung og yndig og så godt ud. Han sagde, jeg har valgt dig, fordi du er forrygende. Og i begyndelsen tænkte jeg, hvad er det? Ja. Men så blev jeg klar over, at det var en kæmpe tilladelse til at være den, jeg er, og være sjov og komme med mine indfald. Det var et meget godt makkerskab der. Men havde du ikke betænkeligheder? Jeg ved, at dine omgivelser havde betænkeligheder på dine vegne i hvert fald. Var du slet ikke i tvivl om at kaste dig ud i sådan et parforhold? Overhovedet ikke. Nej.